Kanal Roskilde er på banen igen efter corona, og vi befinder os i Kunstværket, hvor vi skal optage anden del af Portrætsalongen med præsten Poul Joachim Stender. Og det er Mette Lorentzen, som er indehaver af Kunstværket her, som står bag stafeliet. Og det er ikke sikkert, at portrættet bliver færdigt i dag, men vi skal i hvert fald mødes igen og se, hvor langt portrættet er nået, og hvor langt Poul Stender, hvordan han har det med at være præst i en coronatid. Så følg med her i udsendelsen. Det er jo rigtig spændende at se, hvordan sådan et levende portræt bliver til. Der er gået over 2 måneder, siden vi mødtes sidst til samtalesalon, og pludselig lukkede Danmark ned, og vi måtte jo hverken være i nærheden af den ene eller den anden. Hvordan er coronatiden gået for dig? Jamen det er gået sådan, så det har jo været, altså det har jo været svært, for jeg har været nødt til at lukke, for jeg har 12 på holdet, på holdene. Og derfor, når det hedder 10, så var jeg jo ligesom nødt til at tage stilling til det. I lang tid var jeg dybt i tvivl om, hvad jeg skulle gøre, men jeg havde det sådan, at jeg følte ikke, at jeg kunne tage det ansvar. Mange af mine kunder er 60 plus, og det er ikke alle, der er totalt friske og røre, mange af dem er. Men der er nogle få indimellem, og jeg kan ikke stå og vælge mellem, hvem der må komme ind og hvem der ikke må komme ind, og skulle spritte hele 230 kvadratmeter af, hver gang de har været her, og undervise med mundbind, og jeg ved ikke hvad. Så jeg tog beslutningen og ringede faktisk ind til dem for at forhøre mig om, hvad der var smartest, og fik at vide, at de anbefalede mig at lukke, så det gjorde jeg. Og det har selvfølgelig betydet en stor nedgang, rent økonomisk, men jeg har fået hjælp fra staten, og det er jeg meget taknemmelig for. Fordi ellers så havde jeg jo ikke kunne sidde her i dag. Havde også nået at spare lidt sammen selv, som jeg så også har valgt at bruge til det, for at kunne køre videre. Så det kan lade sig gøre. Det, jeg er mest spændt på, det er eftervirkningerne af alt det her. Om folk er forskrækket over at melde sig på kurser, eller om de er sultne nok, og tænker, at hvis vi tager de forbehold, der skal til, om det så ikke kan gå. Ikke? Så det satser jeg på. Hvordan er det så gået med portrættet? Jamen det er gået fint, nu har jeg jo haft god tid til at lave portræt, og det var faktisk sådan sidst, da Poul var her, der havde jeg jo malet reolen her bagved, men det synes jeg simpelthen blev for kedeligt, og jeg havde sådan, så skulle jeg vil ikke putte de ting ind, som står her, for det hører jo ligesom stedet hertil, altså med maling og kunstbøger, det synes jeg ikke passede til Poul. Og så har jeg hørt lidt om Poul og læst lidt om Poul, så det var lidt interessant det der med, hvordan jeg kunne vinkle noget, jeg synes, der passede til den person, jeg tror, han er. Og som jeg sagde sidst, så tror jeg både, at han er fuld og spræld og alt muligt andet, og en måske atypisk præst, det ved jeg ikke, om han er. Men jeg ved også, du er en mand med dine meninger og så videre, og det ville jeg egentlig gerne have med. Altså, der var noget kant, men jeg vil også gerne bevare det, hvad kan man sige, det traditionelle, portræt og have respekten med for kristendommen og hvad man nu ellers kunne putte ind i, som jeg synes er med til at understrege, hvem du er. Og det er jo alt sammen med forbehold af, jeg kender dig jo ikke særlig godt. Så jeg håber, at jeg har sådan, ikke, at jeg støder dig med noget af det, jeg har gjort. Men jeg har jo valgt at lave en baggrund i stedet for reolen, som er lavet af kors. Hvor at hver anden linje, der er det et omvendt kors. Fordi det dels så symboliserer det jo satanisternes måde at gå imod kristendommen på, men det er samtidig også, der ligger i historien, at det er apostlen Peter fra kristendommen, som valgte at blive korsfæstet på korset omvendt i respekt for Jesus, eller i respekt for Gud. Og samtidig så er det inden for katolicismen, er det et symbol på ydmyghed. Hvilket jeg også synes, du rummer rigtig meget, jo. Og jeg tænker, at det skal man også kunne rumme, når man er præst. Det er nok, jeg er uenig med dig. Nå, jeg tænker, at når man er præst, og man skal sidde og lytte til folk, der har ondt i sjælen eller smerter på anden vis, så kræver det en stor rummelighed og en stor forståelse for mennesker og en kæmpe portion ydmyghed, tænker jeg også. Det er rigtig ydmyghed. Og derfor synes jeg, synes jeg faktisk, at det synes jeg selv, det var rigtig fint at få med. Og også i historien om Peter, og egentlig også den med satanisterne for at få lidt kant på. Ikke? Så har vi noget at diskutere. Og så er det jo sådan meget fint lagt ind, så det er jo ikke noget, man umiddelbart ser. Altså der behøver jo ikke at stå skrevet satanister på bagvæggen, vel, eller Peter, apostlen Peter eller noget. Men det er sådan noget, man skal lede lidt efter. Så jeg synes, det har sådan en... Det ligger meget fint bagved, uden at det begynder at larme og tage over i forhold til Poul, som jo skal være
hovedpersonen. Så havde jeg det sådan, at normalt, når jeg laver portrætter, så er kompositionen jo rigtig vigtig, men det har jeg ikke haft så meget tid til i den her proces. Så da jeg havde skitseret op sidst, så havde jeg sådan, jamen jeg synes simpelthen, at Poul var blevet for lille i forhold til hele det her kæmpe lærred. Og den der reol, så var der reolen, og der var Poul. Og så tænkte jeg, det holder simpelthen ikke. Så nu har jeg valgt at, hvad kan man sige, spejle din figur og lave en... Vi kunne kalde det en sjæl, vi kan lave det, kalde det en skygge af sig selv. Mm. Jeg kan også godt lide symbolikken omkring, at det er en sort silhuet, og man snakker jo om, at ud af mørket kommer lyset, som jo også måske er en del af kristendommen, tænker jeg. Det her med, at man snakker om, hvor kommer lyset fra. Ja. Det kan være inde i os selv, men det kan også være fra Gud, eller vi får det fra hinanden, eller et eller andet. Ikke? Præcis, ja. Og på den måde synes jeg egentlig, at mødet med sig selv, der er mange ting i det. Der er rigtig mange symboliske ting i det for mig i hvert fald. Så du bliver ved med at have den her sorte silhuet, der sidder over for dig. Og hvad man så vil putte ind i den, om det er en anden side af dig, vi ikke ser, som er hemmelig, eller hvad det er, det må være op til beskueren selv. Og ikke mindst dig selv. Mm. Og det jeg så vil arbejde på i dag, det er jo, fordi det har jeg ikke arbejdet synderligt, og det har jeg selvfølgelig, men det er jo ikke færdigt, altså hvor det andet er færdigt. Silhuetten skal have en gang til, men baggrunden er færdig. Så jeg vil arbejde på tøjet, men primært på dit ansigt. Ja. For at få mere karakter. Det er jo bare første lag, så der er jo ikke... Du er ikke rigtig levende endnu, synes jeg. Der er jo masser af liv. Nå, det var godt. Ja, men, der er et overvågent blik og et skarpt blik. Ja, men jeg vil gerne have lidt mere smil på din mund, fordi du har faktisk på det, jeg har jo, det skal jo siges, og det kan man jo næsten regne ud, at jeg har malet efter et foto, som jeg tog sidst i mellemtiden. Og der har du et lille spænd om munden, og det klæder dig faktisk rigtig godt, fordi så det bliver ikke så alvorligt. Så, fordi hvis du sidder sådan, som du gør nu, så synes jeg måske, det bliver lidt for tungt. Det kan også være, at du ender med at få et helt andet ansigt. Nej, det gør du ikke. Nej, det er så er vi ud over det. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg er meget imponeret af kompositionen. Og jeg synes, det er så genialt med den der side af en selv. For det er jo rigtig nok, du kan fange et menneske og lægge alt det naturalistiske ind i ansigtet og kroppen og tøjet. Men altså, vi mennesker har jo mange lag. Måske 10, 20, 30, 50. Der er altid mere i os, end vi regner med. Og jeg er sikker på, at det der, det kan godt være det dumme svin i mig, der sidder der. Det må du selv vurdere. Virkelig den der, det er derfor, jeg ser sådan lidt bange ud, når du begynder at det overtage mig for meget. Og jeg kan også godt lide de her kors, du har malet. Nå, det er godt. Når mine børn havde holdt fest derhjemme, havde de en tendens til at vende alle kors i huset op. Okay. Så de hang ned, men det er helt rigtigt med, det er ikke kristens symbol, det er ikke kun et satanistisk symbol. Nej, nej. Det var jo indskrænkt det alt for meget. Altså, der er nogen, jeg kan ikke huske, om det var Philip eller en af Peter og nogle andre, der blev korsfæstet med hovedet ned. Simpelthen. Okay, så han var ikke den eneste Peter? Nej, der var også en Andreas, han blev korsfæstet på et kryds. Nå, som i Elisede kryds, eller hvad det hedder det? Ja, romerne eksperimenterede vildt meget, dengang de indtog Jerusalem i 70. Der korsfæstede de på de mest bizarre, groteske måder. Den der frygtelige... tendens, vi mennesker åbenbart har i os til at skade hinanden. Så det er rigtigt, og farverne er fantastiske, synes jeg. Altså farverne er valgt ud fra både at være afdæmpet sådan rent lidt konservativt, kunne du sige, lidt pænt, men også at jeg synes, det er et moderne, det har moderne islet over sig, altså noget med, den grå er ikke bare grå, den har en blå tone i sig, både i baggrunden og i gulvet, ikke? Ja, og den bordeaux-rød i korset er jo... Ja. Du er dygtig. Det blodige og det. Tak. Jeg synes virkelig, det er spændende. Det er det, der kendetegner billeder, der gør dem interessant. Nu har jeg kigget så på et alterbillede af Jesus, der hænger på korset. Jeg har kigget på det i 30 år, det siger mig ikke døjt. Det er simpelthen, jeg tror, det var ingenmands hustru, der malede det. Det er ikke kunst, det er bare noget, der prøver at skildre Jesus, der hænger på korset. Men man kan ikke sige noget nyt i det. Nej. Jeg synes, at sådan et billede som det her, det kunne jeg godt finde på, at kunne se noget nyt i hver eneste dag. Nå, det var da dejligt at høre. Og det er jo det, der gør kunst interessant, det er, at man hele tiden kan se noget nyt, eller stå noget nyt i det, ikke? Jo. Man bliver aldrig set færdigt. Nej, og det er jo det, der er faren ved, hvis man bare laver et meget klassisk portræt, hvor jeg stiller dig op i midten, og du sidder helt pænt midt placeret, ikke? Med en ensartet baggrund. Jeg synes, det er rart det her med at have noget historie, en historiefortælling med ind over. Præcis. Noget, der symboliserer noget omkring dig, men også den tid, du er i, og det, du beskæftiger dig med.
Og med reolen, der havde jeg jo alle mulige planer om forskellige bøger, der, så, hvor titlen sagde noget om, at man så tænkte, ej, det bliver jo, det, ja, jeg bliver aldrig færdig, vel? Det er en meget stor reol, kan jeg godt se, ikke? Jeg var lidt nervøs for, om du ville stejle over de der satanistiske kors, det. Nej, tænker, hvis nu har den anden krølle med, så kunne det godt være, at det kunne også en god det. Måde at have det satanistiske med, fordi den der satanistiske figur, der sidder der ved siden, hvem er det? Det må være tilskueren, der, eller betragteren, der skal finde ud af det. Og hvem ligner mig mest? Og det er ham. Og den der kan man jo selv putte ind i, hvad man vil. Der kan man skabe dig, som man gerne vil have dig i virkeligheden. Ikke? Det kan du sige til din kone. Ja. Det vil sikkert passe en enormt godt. Bestemmer hun selv. Det er smart, ikke? Det er jo det, de fleste folk bruger hele deres ægteskab til. Det er at skabe hinanden op. Ja, det er rigtigt. I deres eget billede. Ja, det er lidt tåbeligt, ikke? At bruge så lang tid på det i virkeligheden, synes jeg. Vi skabte det Guds billede, men straks skal man lave så. Ja. Men altså, de fleste kan jo heller ikke holde ud af at være gift med sådan en kopi af sig selv. Nej, nej. Og danske mænd er jo gået hen og blevet nogle værre tøffelhelte. Altså, det må man jo sige, at de er jo så enige med deres hustru, at de fleste kender at være kede sig ihjel i deres selskab. Ja. De laver for meget sushi, går til knibøvelser, FHF og alt muligt andet. Ja, okay. Det er så tændet. Ja. Men altså, man vil jo gerne have en, der, man kan jo godt holde af hinanden. Selvom man modsiger hinanden, og selvom man ikke er ens. Selvfølgelig. Og selvom man har nogle forskellige interesser, selvom man har brug for at lave noget andet, som den anden ikke gider lave. Mm. Så der er mange ægteskaber, der overlever, hvis de holder op med at skabe hinanden om. Hvis de slapper lidt mere af. Ja, hvis de slapper lidt mere af. Ja. Det kan også give noget rigtig liv til parforholdet, hvis man har nogle gode diskussioner. Ja, det kan det absolut. Ja, ja. Men at man netop ikke er enig, men det er sådan, det alting er vel en balance, ikke? Det der med at for meget godt, diskussion corona, eller for lidt. Med verden, ja. Diskutere, ikke? Ting, ja. Så er vi også ud over alt det der med at aflæse ansigtsudtryk og kropssprog og sådan noget. Ja. Nå ja, det er lige til masken på. Ja. Det kunne være, at skulle male sådan en på dig. Det slipper for meget arbejde. Det, du har jo ikke alt det der med læber og mund og næse. Det vil bare lige være øjnene. Masken på. Ja. Ja. Ej, det kan jeg jo se i Tyskland i øjeblikket, hvor jeg fortalte, at jeg havde været, altså, hvor alle folk går med masker. Det fandt, man ser jo ikke nogen mennesker ansigter. Nej. Jeg synes, det må være hårdt at bruge i Saudi-Arabien, hvor man kan møde altså, kvinderne med øjnene. Ja, man kan sige, man er i hvert fald, man er jo nemmere stillet, når du møder en menneske, hvor du har mulighed for at aflæse de udtryk, der ligger i, altså også, jeg kan ikke huske, om vi var inde på det sidste gang, men det her med, hvordan man aflæser ansigter, det gør man jo ved, man, altså primært kigger man jo typisk først i øjnene, og så søger man ned omkring munden, og så aflæser man faktisk de spændinger og så videre, der ligger omkring munden. Ja. Og det er sådan, det er ikke noget, jeg har fundet på, det er noget, der er skrevet ned, ikke? Altså, det er det, man gør. Det, det mister man jo. Ja, lad os håbe, det den der, vi vinder over den der corona, så maskerne ikke skal blive en del af vores fremtid i liv med hinanden. Ja. Jamen, Poul, skal vi tage plads, og med det så kan du få lov at male videre? Så må vi se, hvad det bliver til. Med at låne maske. Det er jo allerede godt i sig selv. Du vil stoppe bare her. Nej, det vil jeg ikke. Det vil du ikke. Det vil jeg ikke. Der skal lige lidt ekstra på. Poul, hvordan har det været for dig at være præst i coronatiden? Det har været mærkeligt. Højst besynderligt ikke at kunne gå over i sin kirke om søndagen og prædike. Det har været meget mærkeligt med de her begravelser, hvor jeg blev nødt til at sige til de pårørende, at de kun må have 15 med i kirken, og de sidder to på hver bænk, og der er en tom bænk imellem. Det har været yderst besynderligt at have sjælesørgeriske samtaler over telefonen og Messenger, Facebook, og så har det også været sådan lidt surrealistisk oplevelse og lave videoandagter. Hver heldigt, det lægger jeg sådan en andagt ud. Og jeg har en søn, der er rigtig god til, at de tænkte, at sådan en droneoptagelse, hvor han kommer flyvende med dronen hen over kirken og hen over markerne og står og taler med. Jeg er en hammerflot kirksanger, og hun synger utrolig smukt. Den kombination af gule marker og smuk fotografering og så en kirksanger, der synger. Så folk kunne sådan leve med, at jeg også har sådan en prædiken i det hele. Men det har været en meget mærkelig tid, og er en rigtig mærkelig tid. Også det der, at man ikke sådan kan omfavne sine børn. Men der er jeg nu gået på kompromis med sundhedsmyndighedernes anbefalinger, og mit barnbarn på 2 år. Ja. Nej. Det ville være naturstridigt at lade være.
Ja, men der er jo Peter Sommer, en dansk rocksanger, han er jo aktuel med en sang, hvor han synger, jeg er ikke bange for at dø, men for at leve for lidt. Og er det ikke sådan, coronatiden har været sådan en tid, hvor vi har levet for lidt, at det har været sådan med skræk for den der usynlige virus? Og... Ja, det er også det omvendt, at vi netop har levet mere i coronatiden, hvor arbejdet ikke har haft øverste prioritet. Altså nu har vi lige pludselig kunne se, at sygdom og død og pandemier, det er ikke teknisk uheld. Det er en del af vores livsvilkår. Og så er det gået op for os, måske fordi vi jo fornægtede døden rigtig meget, så er det gået op for os, fordi vi har jo set i tv, at folk dør, og vi ved, at vi kan blive smittet, og vi ved, at vi kan blive meget alvorligt syge, at det her, det har givet os mere livsintensitet. Måske, jeg ved det ikke rigtigt, men jeg fornemmer, på det jeg læser i aviserne, at folk har købt mere kød. Nu vil de have nogle røde bøffer. De er ikke blevet så vegetariske i den her periode. Nu skal de spise godt. Der er også blevet drukket mere. Og forhåbentlig kommer der en masse børn om 9 måneder. Eller også kommer der en masse skilsmisser. Jeg ved det ikke. Det er en af delene, fordi man har jo også kunne gå meget tæt op af hinanden. Men det er rigtigt, hvad han skriver i den sang der. Altså, det handler om, altså, det er at leve for noget. Og dø for noget, i stedet for bare at være angst for at dø af noget. Eller bare leve for at overleve, som alt for mange mennesker gør. Ja, for det er jo ligesom, der har været sådan fokus på det at overleve. Og så er der jo nogen, der har lidt enorme afsavn. Altså, en ting er, at der måske kommer nogle skilsmisser, fordi man har gået for meget op og ned af hinanden derhjemme. Men der er jo også omkring 1 million danskere, som lever alene. Og, altså, det må have været en meget ensom tid for mange mennesker. Forfærdelig tid. Altså, de ensomme er blevet endnu mere ensomme, og de isolerede er blevet endnu mere isolerede. Altså, men en hunger, fornemmer jeg. Hunger efter bare at være sammen med andre mennesker, spise med andre mennesker, dele en flaske vin med andre. Altså, jeg fornemmer, hvor mange af de ensomme, de er nærmest desperate, og sæt dog det her samfund i gang med. Hvad er I? Tænk jer. Altså, jeg synes virkelig, at der er et skrig derude, som jeg hører som præst, og som jeg også hører igennem nogle mennesker, som jeg har som venner, der lever alene. De kan snart ikke længere. Det kan de ikke. Det er jo også et forsømt forår for mange unge, som måske ikke får den afslutning på deres studentertid, som de havde håbet. Ja, det er synd. Det er virkelig synd for dem. Men samtidig må man også sige, at som ung må man også erkende, at der er noget, der hedder død, og alt ikke lader sig gøre. Og samtidig også, at fordi jeg har lyst til noget, så er det ikke ens betydende med, at jeg kan gøre det. Så kan der også være sådan noget pædagogisk og noget opdragende i, at mange unge har set, der er grænser. Og jeg er sikker på, at de bliver mere forstandige af det, og måske også vil værdsætte frihed, og det at kunne samles og være sammen med venner og feste meget mere. Fordi de har mærket, at det ikke kunne lade sig gøre, når Danmark for eksempel ramte pandemi. Men så er det jo også en generation, som er opvokset med internettet, og som finder sådan hurtige kreative løsninger på, hvordan man kan skype med hinanden eller spille spil på nettet. Jeg tænker tit på, om den her krise ikke også vil betyde, at vi simpelthen har fået nok af mobiltelefoner nu. Vi har fået nok af Skype og Messenger og videoandagter og alt muligt andet. Vi har brugt det så meget, at det faktisk er gået op for os, at der er noget, der er bedre. Det er bedre at være ansigt til ansigt med nogen, og kød til kød, og lugte hinanden, og mærke hinanden. Det kan måske betyde sådan en derot for alle de her sociale medier. Sådan så vi bliver opmærksom på, at det menneskelige nærvær, det alligevel, det kan man ikke erstatte med. Det kan ikke erstattes af videokonferencer, og undervisning kan heller ikke erstattes. Altså, der sker noget med... Man sidder ansigt til ansigt med læreren og sine medstuderende, der gør, at man lærer på en anden måde. Og jeg tror også, at mange forretningsfolk har fundet ud af, at man godt kan lave en Skype-samtale med sin forretningspartner. Jeg tror, at de får bedre handler i stand, når de sådan, drikker en flaske vin og spiser en god middag sammen, og bagefter diskuterer emnet og bliver lidt bløde og åbne og føjelige. Og så kan det være, at videomøderne de bliver hurtigere overstået og mere effektive. Ja, det kan være. Men hvordan forestiller du dig, når kirken får lov at åbne igen?
der var jo en biskop, der sagde, eller skrev i et debatindlæg, jeg mener, det var biskop i Viborg, som skrev, at det er jo et underligt samfund, hvor man prioriterer, at byggemarkeder og tatovører, det er rigtig vigtigt, at de får lov at gå i gang igen. Men hvad med kirken? Ja. Jamen, han kan dels have ret, men han kan også have meget uret, fordi kirken skulle gerne være til liv, og jeg vil da nødig åbne min kirke og sige, kom bare, og så sidder vi i sådan 80-90, hvor vi plejer. Og så er der masser, der går syge fra kirken 14 dage efter, gav begrave nogle af dem, fordi de var i kirke. Fordi vi synes, det var så vigtigt, at nu skulle Guds ord forkyndes i kirken, og vi skulle være sammen. Altså kirken er noget, der skal give liv til folk, også fysisk liv. Og jeg var rigtig glad for, at kirkerne også lukkede, ligesom resten af samfundet, fordi vi skal stille os solidarisk med samfundet og beskytte. Vi har jo en stor del af det. Dem, der kommer i kirken, det er jo folk, der er svage, enten er de holdt op i alderen, eller også har de sygdomme og sådan noget. Der er selvfølgelig også sunde og raske i blandt menigheden, men dem, som er svage, dem havde vi jo simpelthen kastet los på. Og så er det da nemmere at styre det, hvis man er tatovør. Der kan man sige, at der kan være én butik ad gangen, eller to. Hvis jeg siger, at jeg kom til gudstjeneste, skal jeg så stå og sige, at nu er vi nået op til 10, så ja, nu de lukker 50 vi. Går hjem med jer. Det er ikke sjovt. Ja, nej. Så jeg synes, at ligesom mange af mine kolleger, at vi gjorde det rigtigt det, og de gjorde det også i Grækenland, de gjorde det i Rusland, de har gjort det i Italien, og så videre. Det er en forfærdelig kirke, der bare siger, Guds ord skal forkyndes, og så dør af det. Men her i Roskilde er der jo en tradition omkring pinse med en udendørs gudstjeneste. Tror du, kommer der mere af sådan noget? Ja, altså jeg starter nu, hvis vi får lov til at lave det, med en udendørs gudstjeneste, for at folk sådan skal langsomt, og så må jeg finde ud af et eller andet system, som ligesom med, når man skal reservere en tid hos en frisør. Man går ind og klikker af, og så når de er nået op på det antal, jeg må have i kirken, så kan jeg så sige, I andre, I kommer så til næste gudstjeneste. Der må være et eller andet system. Nadver er i hvert fald 100% sikkert, det kan vi ikke gennemføre. Og der er man for tæt på hinanden, og så skal de komme med deres egen vin og brød. Det kommer også meget sjovt det. Så det bliver sådan lidt picnic-agtigt. Ja, sådan lidt picnic-agtigt. Jeg tager en god flaske rødvin med og noget godt brød. Og så når jeg har indstiftet nadvånd, så åbner I flasken og hælder op i glasset, og tager jeg brød frem, og så spiser vi med hinanden ud. Men tror du, at vil der komme nye kirkegængere til, som måske som har mærket, at de har savnet en åndelig dimension, eller måske i forbindelse med, at man har mistet nogen? Altså det kan godt være, at de ikke er døde af corona, men altså på en eller anden måde, tror du, at døden er kommet tættere på os? Ja, den er kommet meget, meget tættere på os, og jeg ved ikke, om vi finder ud af på en eller anden måde at fortrænge den senere hen. Vi har jo, som jeg har nævnt før, en tendens til at gøre døden til teknisk uheld. Men den er kommet tættere på os, fordi jeg kender stort set folk, rigtig mange folk, der har venner eller bekendte, eller nogen i udlandet, som har været alvorligt syge eller er døde. Så man forstår alvoren, man ved, at der er ikke ret lang tid tilbage af ens liv. Og så gælder det jo også om at få levet, før man dør. Altså så man ikke ligger på sit dødsleje og fortryder en masse ting, man ikke fik gjort. Der skulle gerne være et liv før døden. Ja, der skulle gerne være et liv før døden. Ligesom der er et liv efter døden, så skulle der også gerne være et liv før døden. Men det må jo også være helt forfærdeligt for de mennesker, der bor på plejehjem, som ikke har kunnet se deres familie og omvendt, at der har været sådan en periode, hvor... Ja, det er der ikke nogen tvivl om, men altså, generelt er folk jo ikke særlig gode til at besøge deres gamle. Det er de virkelig ikke. De synes, det er en hård forpligtelse. Altså jeg siger til dem, skriv det ind i kalenderen. Skal besøge jeres gamle forældre. Skriv det ind to gange, ligesom man skriver ind, at man skal til et eller andet kursus i, hvordan man lærer at male portrætter. Eller et eller andet. Ja, jamen, det er ikke... Det sker ikke noget ved, og ægtefæller bør også skrive ind i kalenderen, hvor tit de skal have sex med hinanden, onsdag og fredag. Og ellers får de aldrig taget sig sammen til det. Der er alt for mange praktiske ting. Der bliver klukket det om bag ved lærredet. Ja. Men altså, der er en tendens til, at de gamle ikke bliver besøgt nok. Og nu lyder det jo som om i den her coronatid, som hele befolkningen kun har haft et i hovedet og skulle besøge deres gamle. Jeg kender rigtig mange på plejehjemmene, der aldrig får besøg, også når det ikke er coronatid. Man kan måske sige, at dem, der lider af demens og ikke længere kan genkende deres nærmeste, at de på en måde, så er det sådan en barmhjertig sygdom. Ja, det kan man jo sige. Men man kan alligevel godt nå dem. Altså, min mor blev også dement, men så kunne man sætte sig ned og holde i hånd. Det må vi jo ikke nå. Men,
Men det med at holde i hånd, altså sådan mærker de et andet menneske, og man kan synge salmer eller sange, fordi det kan man godt fange som dement, og man kan også godt som dement mærke nærvær. Og der er jo så mange former for demens, der er nogen, der er aggressive, og andre er ulykkelige, og andre de er lykkelige, fordi de lever en vidunderlig drømmeverden. Ja, altså jeg har jo en far, der lider af demens, som har haft sygdom i 10 år, og altså han bliver jo skånet for mange bekymringer, fordi når jeg siger til ham, det er noget værre noget med denne her coronavirus, hvad for noget, siger han så? Ja, og så forklarer jeg, ja, det er jo den der frygtelige virus, og der er mange døde, og nå, siger han så, og så drikker vi kaffe, og så lidt efter, så hvis jeg siger et eller andet om corona, hvad for noget, siger han så? Ja, jamen, så det er da rigtigt, der er nogle ting, man bliver skånet. Og hvad hedder det, så han har jo også fået et kram, ikke, fordi jeg har tænkt, at ej, ved du hvad, det skal han have, ikke? Det, ja, selvfølgelig, det er en god så, måde. Så hvad hedder det, ja. Men samtidig skal vi nu også sige, at danskerne er jo ikke særlig gode til at omfavne, altså, jeg synes, der er sådan noget slatten over mange af de her omfavner, så vi giver hinanden. Altså grækerne, de omfavner igennem, og de kysser, så man er sugemærker på huden, efter man har fået en omfavnelse af dem. På en måde, altså jeg synes virkelig, at det er dejligt, når man bliver omfavnet rigtigt, men den der omfavning med folk, man næsten ikke kender, bare efter en gang, hvor man bare klasker nogle hårde kindben mod hinanden, den smager ikke af noget. Sådan skal det ikke være. Nej, for forhåbentlig vil de overfladiske omfavnelser så forsvinde nu, og så omfavner man dem, som man virkelig har lyst til at omfavne på, og omfavne ordentligt. Men hvad har du gjort i den her coronatid? Hvordan har du hilst på folk? Ja, jeg har spekuleret på mange forskellige måder. Jeg foreslog en gang, at man kunne lave sådan, som Krist kunne tage sin hånd frem og slå et kors i det. Den tror jeg ikke rigtig sælger. Så det er sådan noget at klaske albuen op, eller løft hænderne, eller... Altså, jeg har jo også haft hvilser og barndåb. Så der er jo med brudepar, der plejer jeg også at sætte begge mine hænder på brudepars hoveder. Så jeg kan godt lide at ulne brudens hår lidt, og det kommer til at sidde helt forkert. Men det kan jeg jo ikke gøre længere. Så jeg står sådan klemt op af alteret, og så løfter jeg bare hænderne i retning af dem, når de ligger på knæ for at give dem velsignelsen. Men børnene kommer jo tæt på, for jeg skal jo hvis vand op i hovedet, jeg kan ikke stå med en vandpistol, så skyde over på dem. Og jeg det har været, der var nogle små søskende, der ville synes, det var sejt. Ja, de vil sige, jeg synes, det var skægt. Men altså, der er mange berøringer i kristendom. Man hilser på hinanden i kirke, man rører brudeparret, lægger hænderne på deres brud, og man rører barnet. For eksempel, når jeg lyser velsignelsen over barnet, efter det er blevet døbt, så ligger min hånd jo også på det, så der jeg måtte stryge nu. Når man bare står sådan et stykke for barnet og gør sådan her. Og jeg glæder mig til, at hud møder hud igen. Der er jo nogen, der ligefrem lider af hudsult. Altså. Ja, det forstår jeg godt. Altså, det tror jeg rigtig mange gør. Altså, de længes efter den kommunikation, der også ligger i, at man rører hinanden. Ja, fordi... Jeg kender jo det der engelske udtryk, to keep in touch, som betyder at bevare berøring. Og der sker altså noget med mennesker. Det er også det gode ved håndtryk, man lige rører hinanden. Så er det som om, at det første opblødning er sket i den samtale, der så kommer, eller det, der skal ske. Der ligger ligesom også noget respekt i det med at give hånd, synes jeg, at man ser hinanden i øjnene og har den der ja, fysiske hvis de gør det. Kontakt. Mange unge er rigtig dårlige til at se i øjnene. Jeg træner mine konfirmander til, nu giver mig hånden der, så kigger jeg mig ind i øjnene. Må ikke bare give mig hånden, og så kigge ned i jorden. Man vil gerne møde blikket. Fordi hvis det er rigtigt, hvad man siger, så er øjnene jo på en måde sjælens udpostning. Altså man ser sådan lidt ind, lidt dybere ind igennem øjnene. Og apropos konfirmander, hvordan er det så gået i Kirke Soby med konfirmanderne? Der var sådan en sød konfirmand, der kom til mig i går med en stor buket roser, hun hedder Carla. Og sagde, jeg skrev på et kort, vi savner dig. Oh. Ja, det var simpelthen så... Jeg måtte fik sådan helt røde øjne, og måtte sige, jeg står og skræller løg. Jeg skræller løg. Nå, hvor er det sødt af dig. Og jeg kunne ikke engang invitere hende inden, for det kan man jo ikke tillade sig i de her coronatider. Og, altså, så jamen, dem savner jeg virkelig. Jeg kan godt lide de der unge. Altså, det er herligt, at jeg som præst har fået den her, de her folk, der under ombygning. Hvor hjernen vokser vildt hurtigt, og de har fuldstændig surrealistiske tanker indimellem, men også virkelig kloge betragtninger over liv og død. Det er nok til at holde en ung.
Ja, og mange gange så er konfirmanderne jo meget mere direkte i deres sprog, og altså det der med at forholde sig til liv og død, og hvad skal der ske, når man skal begraves? Og ja, jamen skal det, der har de virkelig nogle meninger om det. Og jeg siger også til dem, gå hjem nu her i aften, når vi snakker om sådan en. Slå på glasset, når I sidder og spiser, rejs jer op og sige til jeres forældre, hvordan vil I begrave far og mor? Skal I brændes, eller skal der være kistbegravet, skal ned i jorden, eller hvad ved I? Sidste gang, da du var ved at blive portrætteret, der talte vi om det med, at det kunne være en god idé at skrive et livstestamente, altså mens man stadig er ved sine fulde fem. Ja, det synes jeg. Og hvad skal man skrive? Hvad kunne du forestille dig? Det var da været dejligt, det der med, at man skrev nogle ting, som har været af stor betydning for en i livet. Ting, man måske også har holdt skjult. Man har lov til at tage sine hemmeligheder med sig i graven, men erfaringer, man har draget i livet, som man kan give videre til sine børn, betragtninger, hvordan man har set dem, hvordan man har tolket dem, og hvordan man håber, det vil gå dem i deres liv. Det har været et dejligt vidnesbyrd at have, i stedet for bare, at der skal gule ærter til begravelseskaffen og alkoholfri øl, eller et eller andet ligegyldigt. Så jeg synes, folk skal skrive det, mens de har det godt, fordi generelt er det sådan, at når man først er blevet syg, så kommer angsten. Og så bliver man bange for at konfrontere sig for meget med afslutningen på livet. Så det er en god idé at skrive det, mens man har det godt. Sæt sig en aften, gør det nu, hellere i dag end i morgen, for vi ved ikke, hvordan dagen ser ud i morgen. Så det kan være, hvis man er en af dem, der stadigvæk er sendt hjem med løn, så kunne man bruge tiden på at og sådan reflektere over sit liv og det, man har at være taknemmelig over. Ja, ja, præcis. Det var også en anden ting, som den her coronakrise måske kan lære os, at nu er folk ikke så travlt, som de har haft før. De sparer meget transporttid, fordi de arbejder hjemme. Det kan jo vise os noget om, at travlhed på en måde også er flugt. Altså det der med, at vi jo gør alt for hinanden, undtagen at være sammen med hinanden, og vi gør alt for, at livet skal blive smukt, undtagen at give os livet i vold osv. Nu har vi altså en mulighed for at se, hvad travlhed er. At travlhed, det er femte med hende. Noget, der kommer indenfra. Når vi har så travlt, som vi har det, så er det fordi, vi ønsker at have travlt. Men det er måske også noget med at prøve at kigge på kalenderen og se, hvad er den egentlig fyldt op med? Er der nogle møder, man kunne springe over, eller altså, skal man virkelig have hele weekenden plastret til med aftaler, eller måske prøve at holde lidt igen med travlheden? Jamen, ja, lige præcis, og måske også det der med at ikke være så optaget, at være så sund. Altså, jeg mener, jeg tror, vi talte om det sidst, men det der med, at man lige så snart man kommer hjem fra arbejde, skal ud og løbe 10 kilometer. Man kunne måske få blodet sat lidt i cirkulation ved at kysse med sin elskede. Og i stedet for at tage op i fitnesscenter og træne, så kunne man måske gå en lang tur med dem, man holder af, eller bruge tiden til at lave noget god mad. Altså, vi er så meget fokuseret på vores egen krop. Det kunne være rigtig fint, hvis vi begyndte at blive lidt mere fokuseret på den krop, som man lever sammen med. Det er måske det, der er sket i den her coronatid, at folk er blevet mere opmærksomme på hinanden, fordi de ikke har haft så travlt. Eller også, at de er blevet mere trætte af hinanden. Det viser sig jo, at mange folk, der går på pension, de bliver skilt. De finder lige pludselig ud af, at det er en ret klam støj, og de har været gift med i mange år. De først opdager det efter ægteskab i 40 år. Pludselig har man for meget tid sammen. Ja, de pludselig har fundet ud af, at de andre har nogle forfærdelige vaner. Hvad er det? For at grunde en person, jeg har delt mit liv med, så bliver de skilt, og så får de en ensom alderdom, og så dør de måske i alene, fordi der er ikke rigtig nogen omkring dem, og det har skabt nogle konflikter. Så man skal også øve sig på at være ægtefæller i pensionisttilværelsen, ved at være mere sammen med hinanden, før man bliver pensionist. Der jo, i denne her coronatid er der jo rigtig mange, der går ture, og så kan man jo også godt se, at der er mange ægtepar, som måske har en hund, og så plejer det at være den ene, der går tur med hunden, og nu er det dem begge to. Så det kan jo også godt være, at man finder ud af, at det er jo faktisk meget hyggeligt, og man taler sammen på en anden måde, når man kører bil eller går en tur. Altså det der med, at man
Der er også plads til, at man kan holde nogle pauser og gå i sine egne tanker. Ja, det må man da håbe. Altså, jeg synes, der er sådan en tendens hos mange ægtefæller, at de kommer til at ligne hinanden mere og mere, og til sidst ligner de også deres hund. Altså, hvis du lægger mærke til det, mange ægtefæller ser meget barsk ud. De har en bulldog, andre, der tager fine ud. De har en lille pengegæser og så videre. Men jeg håber, at de går tur, fordi de godt kan lide at gå tur. Og de går tur, fordi det er dejligt, det dufter godt. Men hvis man bare går tur, fordi man har læst, at sundhedsmyndighederne anbefaler, at man skal gå 10.000 skridt hver dag, og det er godt for lungerne at få ilt i den her coronatid, så er vi bedre forberedt, hvis vi får sygdommen, så bliver det sådan en mærkelig måde at gå tur på. Men man skal gå tur, fordi det er dejligt. Du har jo også skrevet en bog om dufte, altså den der sanselighed, som også kan være i kirken. Ja, jamen, jeg er jo helt vild med parfumer, altså fuldstændig. Og tabte navnet af vildt med den italienske parfumør Filippi Soccinelli, som laver helt fantastiske parfumer. Men altså, der er ingen parfume, som er så skøn som den duft, der kan gå, når man går igennem skov. Altså lige pludselig kommer de her, bukar og lærkespor og kodriver, navnet kodriverne. Den blomsterduft, der er en kodriver, den kunne laves om til en parfume. Altså, jeg vil forelske mig omgående en kvinde, der duftede som en kodriver. Slet ikke en tid. Den var på flaske. Ja, hun skal på flaske. Men det har jo også været et forår, hvor der har været, altså fuglesangen har været helt vidunderlig. Altså der, når min kat vækker mig klokken 4 om morgenen, er det gået op for mig, at i coronatiden, der har jo ikke været så mange biler på vejene, der har været meget mere stille. Ja, det er rigtigt. Og det er jo helt enestående at stå op der midt om natten, eller tidlig morgen, og så høre fuglene, hvor livsbekræftende det er. Ja, det jeg giver dig fuldstændig ret, fordi der har været så stille på vejene, at man har kunnet høre fuglene meget mere. Men det er jo også sådan lidt barok, fordi samtidig er det jo fuglenes territorialsang. De synger jo ikke, fordi ikke for de er godt humør eller for at gøre os glade. De synger simpelthen for markert. Det er mit, og du kommer ikke ind på mit område, eller også? Ja, det er ren overlevelse. Meget er det jo, men der kan man jo se, der kan være meget æstetik i overlevelsens koder, det. Men apropos overlevelse, altså det har jo været, denne her tid har der jo været politiske debatter på en anden måde. Altså, synes du, at det at overleve, altså har det taget for meget over, altså i sammenlignet med, altså der har jo også været nogle sundhedsøkonomer, der har talt om, at det går ud over andre patientgrupper, hvis man skåner, altså hvis man lukker samfundet for meget for at skåne coronapatienter. Men er overlevelse i sig selv vigtigt? Nej, det vil jeg ikke mene med. Altså jeg forstår godt, man har gjort det, fordi det er jo forfærdeligt scenarie, hvis vi ser, at hospitalerne bliver fyldt op, sådan at vi overhovedet ikke kan behandle folk, eller der holder 100 ambulancer foran hospitalerne, der ikke kan komme af med patienterne. Det er jo derfor, man hele tiden har ville skubbe det sådan, at det kom i små bidder, og man kunne behandle patienterne ordentligt. Men når vores statsminister går ud og siger, at det hvert dødsfald er en tragedie, så tager hun altså fejl. Der er dødsfald, der ikke er en tragedie. Det er ikke en tragedie, når en 91-årig kvinde, som min svigermor, får lov til at dø efter et langt og godt og rigt liv. Og måske med et smil på munden, fordi hun får et glas vin, inden hun krasser af. Altså, det er ikke nogen tragedie, men en dag var jeg nede i Ringsted med min bil. Der var en 16-årig pige, der var kvæstet og dræbt ved et trafikuheld. Det er en tragedie. Det er en tragedie. Ja, og det er også en tragedie, når en familiefar dør fra sine små børn, der har brug for ham og elsker ham. Men der er altså også dødsfald, hvor det er ligesom solen, der går ned i havet efter en lang dag. Det er vemodigt, det er trist. Der er så mange tanker, der melder sig, men der er også en form for sådan er det bare, sådan er livet. Og de fik alt med, barndom, ungdom, den modne tid og alderdom. Det er måske i virkeligheden en større tragedie, hvis man dør uden at have haft mulighed for at sige farvel til sin familie eller sin nærmeste. Det er jo mange, der gør jo i og for sig, for hvis du får et hjerte af hjertetilfælde, så får du heller ikke sagt farvel.
i virkeligheden bør vi have den her fornemmelse i os hver morgen, når vi siger farvel til hinanden, at vi måske kysser hinanden for sidste gang, vi måske vinker farvel for sidste gang. Det er ikke givet, at vi ikke ser hinanden igen. Og det er måske en af de ting, som coronakrisen har lært os, at mange andre lande, der, når man for eksempel siger, at jeg skal til Italien til sommer, eller at jeg skal til en fantastisk fest på næste søndag. Jeg er jo meget optaget af sproget, og det med, altså hvad for nogle ord man sætter på, om det nu er en tragedie, eller om det var faktisk en befrielse at dø efter mange års sygdom, eller hvad det nu kan være. Og derfor så samler jeg på dødsannoncer, som kan være meget lille hobby. Jamen, det kan være meget livsbekræftende. Altså, fordi det fortæller jo også historier. Altså, når hvad hedder det, kendte skuespillere eller forfattere dør, eller nogen, der sådan har haft ordet i deres magt. Hvad skriver man så i en dødsannonce? Ja. Men for eksempel så er der en journalist her, som... Altså, jeg har ikke kendt ham eller noget, men han var født i 45 og lagde sig på sin morgentur i skoven den 22. marts 2020, men rejste sig ikke op igen. Og det er jo sådan meget praktisk, kan man sige, at skrive, at jamen, sådan var det. Ja. Sådan skulle hans liv ende. Og der er en anden, som pludselig er død, som var... elsket og savnet. Det er sådan ligesom den klassiske, ikke? Yeah. Men jeg kan godt lide, at man skriver er død, altså fordi det er tit så står der er stille sovet ind, og det bliver sådan en kliché. Så man bliver lidt døv, når man de der udtryk, som man hører igen og igen, så lige pludselig, du ved, ligesom du siger, en kodriver, den dufter helt fantastisk. Altså der synes jeg også, at ordene kan noget helt særligt, at man, at man får et smil over, at det var en, der havde haft et godt liv, eller der er en her, hvor de pårørende så har skrevet, Preben har måttet stille træskoene alt for tidligt. Ja. Og det er jo også ligesom, Preben var måske en håndværker, eller en, der er en praktisk mand i træsko. Og så er der en her, som har formuleret sin egen dødsannonce. Uden min tilladelse er jeg kommet til at dø, skriver han. Jeg vil gerne takke alle de mennesker, jeg har mødt på min vej gennem livet. De har alle sat deres aftryk og medvirket til, at jeg blev den person, jeg var. En særlig tak til mine børn og børnebørn, og især min elskede hustru. Bente, du sagde altid, at jeg løb for hurtigt. Det gjorde jeg også. Nu venter jeg i evigheden. Altså, er det ikke lige til at fælde en tårer over? Og så er der en her, hvor der står, død efterlader en hjertesorg, som ingen kan hele. Kærlighed efterlader et minde, som ingen kan stjæle. Og så er der en... det er også en journalist, eller ligefrem en redaktør, som der var mange dødsannoncer i avisen den dag. Min mand Søren Solskin, Stian og Frederiks far med de gode ben og det anarkistiske ordsnækkeri er væk fra vores hverdag, og det fatter vi slet ikke. Og det er jo, altså, det fortæller jo mange historier, altså dels om hans familie, men også det anarkistiske... ordsnikkeri. Altså en mand, der kunne noget med ord, han fortjener også en dødsannonce med en helt særlig tekst. Og så det der med, man fatter jo ikke, når en person får hjertestop eller dør pludselig, så os, der er tilbage, det er jo frygteligt. Så på den måde ligger der også noget trøst i ordene, synes jeg. Ja, nu mange af dem, du læste, du siger det jo selv meget rigtigt, det der med, at mange dødsannoncer, der undgår man ordet død, fordi vi helst undgår og tale om død, og helst ikke vil konfronteres med noget, der hedder død. Så vi også er taget væk fra os, stillesovet hen, er gået bort, har stillet træskoene. Altså man mærker alle de omskrivninger for at undgå at sige ordet død. Så jeg kan godt lide, som du også påpegede mig, jeg kan rigtig godt lide det der med, at en dødsannonce, der står man er død. Ja. Det er det, der er sket. Det er det, der er sket, og man er ikke stillesovet hen, og man er ikke gået bort, og man er ikke stillet træskoene, man er død. Sådan døden er der, og den ånder hele tiden i nakken. Og vi kan jo ikke udskyde det, eller bortforklare det, eller... men... Nej, på ingen måde det er. Og efterhånden så har vi snart, ved at skyde på om 50 år, ikke noget, der hedder kirkegård længere. Fordi folk bliver jo ikke begravet på kirkegårdene mere. Det er ikke særlig inden. Man må gerne begraves ud i skoven, man må gerne drive i Øresund, man må gerne ud i havet, og
Og det betyder så, at efterhånden vil kirkegårdene forsvinde, og så er der ikke sådan et sted, hvor vi sådan rent konkret i vores samfund kan se, at døden eksisterer. Altså det, du finder ved en kirkegård, det er jo, at man kan se, at der er døde mennesker. Og når vi ser, at der er døde mennesker, så kommer vi måske også til at tænke på, at man selv har en død, og derfor bør leve sit liv, før det er for sent. Men der er jo også noget smukt over mindelunden. Nu har vi jo lige fejret 75-året for Danmarks befrielse. Ja. Og den mindelund i Hellerup, hvor jeg skulle forklare mine børn, hvad det egentlig var. Altså, det er jo også sådan et vidnesbyrd om dem, der har levet et liv og kæmpet imod en krig. Og ja. Men det, der er noget der smukt har vi jo over det. Ja, og man har jo det der udtryk, memento mori. Hvad hedder det, memento mori, husk du skal dø. Men efter den sætning, så følger der en anden sætning, der hedder memento vivere, husk du skal leve. Fordi når vi husker, at vi skal dø, så husker vi, at vi skal leve. Så den der flaske champagne, vi har liggende i skrivebordet, skuffen, eller som står og venter på en anden helt speciel lejlighed, åbne den i aften, sæt den på køl allerede i eftermiddag. Og lad være med at udsætte det. Ja, lad være med at udsætte det. Man har jo også hørt om sådan nogle dyre dråber, der under en flytning, eller jeg går i stykker, eller pludselig falder ned fra reolen og går i stykker, og ej, man nåede ikke at smage den der champagne. Ja, nej, men det skal man gøre meget mere. Altså onsdag kan godt være aften, hvor man spiser det gode måltid. Hvorfor ikke også så torsdag? Når man er i gang fredag, eller det sådan. Der skal være noget at fejre. Og det synes altså, jeg. Og du, sidste gang så sagde du, du holder af hverdagen. Og nu har vi jo simpelthen i den her coronatid ligesom blevet konfronteret en hverdag, hvor vi skulle gøre mange ting anderledes, og rutiner er blevet skiftet ud med andre måder at leve på. Men har du det stadigvæk sådan, at du holder af hverdagen? Ja, jeg synes meget mere intenst. Nu ved jeg godt, at jeg lyder som sådan en gammel bedstefar. Men altså, det er du jo også. Det er jeg jo også. Ikke gammel måske, ja, men bedstefar. Jo, selvfølgelig, men der er gammel. Altså ved du hvad, når man er 50, så er man gammel. Ja. Det skal man sige til sig selv, fordi når man siger til sig selv, at man er gammel, så begynder man også at spørge sig selv, hvad er væksten i den sidste rest, jeg er tilbage i livet? Så man skal sammenligne sit liv med sådan en slurk chardonnetter tilbage i glasset. Det er det, man har tilbage at gøre godt med. Og så kan man jo glæde sig over sine erfaringer. Ja, og det jeg vil sige, det var, at som en gammel stodder og bedstefar, så har jeg på mange måder, synes jeg, har genoplevet hverdagen meget stærkt gennem mit barnebarn. Jeg ved, jeg hader de folk, der taler om børnebørn. Men børnebarn. Det er da helt vildt, hvor meget glæde jeg har fået ved at bare kaste en sten i en sø en times tid sammen med ham, eller finde en kæp, eller rode efter et musehul, eller at nyde skyggernes flugt på sådan en græsplæne og sådan noget. Altså man kan opleve meget gennem børnene. Så derfor er de kopterne nede i Jerusalem, det er sådan en kristen retning. Og de holder til blandt andet i Jerusalem og Egypten. De går med børnekyser på hovedet med kors på. Når de har sådan en børnekyse på hovedet, så er det for at sige til sig selv, vi skal huske at være som børn igen. At blive som børn. Altså kunne se verden dugfrisk. Som om den var skabt i eftermiddag. Hvis vi skal runde vores liv af på en god måde, hvordan skal vi så dø? Hvordan får vi en værdig sorti? Hvordan får vi sagt farvel til verden på en god måde? Jeg synes, det vil være så pinligt at ligge på et eller andet hospitalsafdeling og bare klynke. Og der findes en god måde at runde af på. Ja, fordi der er jo altid et håb. Også når vi begraver mennesker, og man mødes bagefter. Der kommer forhåbentlig snart en tid igen, hvor man kan det. Men altså ved den der mindehøjtidlighed, hvor man sidder og taler om det menneske, man har mistet, og kan du huske dengang, og man kommer til at grine af gamle historier, der verserer i familien. Og det er jo så livsbekræftende, ikke? Altså, og som du siger, så behøver det ikke at være en tragedie med mennesker, der dør efter et langt liv. Altså sådan vil jeg jo have det med min far, at jeg øver mig i den her tid, hvor han er syg og 88 år, at jamen, han skal jo ikke leve evigt. Altså, det ville han jo heller ikke have ønsket, da han selv var sund og rask og gerne ville donere sine organer og alt muligt. Men hvad for et håb vil du ønske, at der er nu? Folk er jo meget forskellige. Der er nogen, når de siger farvel til folk, så deres håb er, at de glæder sig over, at de
aldrig kommet til at se vedkommende igen, hvis det har været et dårligt forhold. Men altså, kristendommen er der jo den der smukke tanke, at man kommer til at se hinanden igen i evigheden. Og den tanke kan jeg meget godt lide. Jeg skal være den første til at opsøge Mary Monroe. Hun er der møde. I himlen. Ja, hende vil jeg virkelig gerne møde. Og Shakespeare. Tænk at møde Shakespeare igen. Og spørge ham om noget fra ham, som man måske aldrig har forstået. Ja. Tænk at være sammen med de store filosofer, som Platon. Og så vil de invitere dig til en samtale, og I vil smage på en årgangsvin? Eller? Ja, fordi i Bibelen er evigheden altid sammenlignet med et godt måltid. Så hvis evighed var noget med, at man skulle leve og leve og leve, så fri mig for den. Men hvis evighed er noget med kvalitet og fylde og intensitet, altså hvis man for eksempel klippede alle sine mest lykkelige øjeblik sammen hele sit liv, så har man måske 13-14 sekunder, hvor man er virkelig lykkelig. Men hvis det var de 13-14 sekunder, man fik i evigheden med intensitet og lys og fylde, så vil det være helt. Det er et godt håb at have. Derfor, hvis man har det håb, så kan man måske dø med smil om munden, i stedet for bare at klynke gå bort, mens man fornægter, at livet har en ende. Men når du nu siger, at det har været en overraskende stor glæde at få et barnebarn, altså så er der vel også et håb i at se sine børn blive forældre, og at altså jo, men det kan også videre. Være købslån. Altså, jeg oplever også meget med det der med, at man så siger, bare jeg nu oplever mit barnebarns konfirmation, så er jeg parat til at dø. Så når man der fået lov til at opleve konfirmationen, har man jo håb om, at bare jeg dog oplever brylluppet. Så det sidste er det deres krondiamantbryllup, man gerne lige vil opleve. Der ligger også meget købslån i det. Selvfølgelig vil man gerne have lov til at opleve det, men altså, som en af mine gode venner, en overlæge her på egen, sagde til mig, da vi sådan skrev tilbage med om den her corona og alt det her død og elendighed, så sagde han, jamen, nu må vi så læne os tilbage og så tænke på alt det helt fantastiske, vi har haft. Og ikke sidde her og tænke på alt det fantastiske, vi måske går glip af. Det synes jeg faktisk var meget rammende sagt til sådan nogle gamle mænd som mig, der har fået lov til at opleve en masse og se og rejse og sådan noget. Vi skal heller ikke blive grådige. Men nu nævnte Mette før det med ydmygheden, og du var selv inde på taknemmeligheden. Og nu er vi jo nået dertil, hvor det ser ud som om, at den værste fare er drevet over ved pandemien i Danmark i hvert fald. Og Bente Klarlund, der er professor på Københavns Universitet og overlæge på Rigshospitalet, og hun er jo enormt god til at formidle sundhed sådan på en måde, hvor det ikke bliver fanatisk. Og hun skrev forleden dag i Politikken, at nu kan vi jo begynde at lave sjov med virus. Så for eksempel så var det noget med, Danmark åbner langsomt, PostNord er på opgave. Ja. og det var også noget med covid-19, made in China, så det heller ikke langtidsholdbart. Ja. Ja. Så det er jo også et sundhedstegn, at vi kan begynde at lave sjov med det. Jamen det har vi jo altid gjort. Altså, vi har også gjort det med Allehelgen. Hvad er Allehelgen? Der gør vi jo på en måde nar med døden. Altså vi klæder os ud som døden. Vi skræmmer hinanden med skeletter og ditten og datten. Og på den måde siger vi, du åndssvagt død, som hele tiden kurer os. Nu gør vi altså grin med dig, for ellers kan vi ikke holde dig ud. Vi prøver at snyde dig. Ja, men altså, det kan godt være, at den her pandemi driver over. Men så er der noget andet, der kommer. Så kommer der en ny pandemi og sådan videre. Vi er dødelige væsener. Vi er altid under angreb af død og sygdom og pandemier og ulykker og så videre. Og det skal vi bare vide, at det er en del af vores livsvilkår. Ligesom det er også en del af vores livsvilkår at være lykkelige og beruset og sanselige og nydende. Så hører det her medgang og modgang sammen. Og bagved dig, der står der en bog, Fools, af Michael Kvium, som, hvad hedder det, så det der med, at altså, man skal også kunne grine af sig selv en gang imellem, ikke? Hvor er du dog et fjols, at gå ud og hamstre rødvin, og krisen krasser, eller hvad man nu kunne. Ja, hvis man bare gjorde det, i stedet for toaletpapir, altså det kan jeg godt forstå, man går ud og hamstrer noget rødvin, men toaletpapir. Men, altså. Jeg glæder mig til vi igen kan gå på kunstudstilling, og vi kan
komme i kirke og alt det der, som vi har været afskåret fra. Ja, lad os håbe, at vi snart kommer i gang igen. På DRTV har der været en række udsendelser om portrætmalere, og hvor dommerne har sagt, at det var rigtig vigtigt, at det blev levende, og der kom nogle sider frem, som vi måske ikke kendte, eller troede, vi kendte. Og så har de samtidig også gået meget op i portrætligheden. Uanset hvad de har sagt, så er der også grænser for, hvor meget det kan stikke af. Ja, men det er rigtigt. Hvis man tager et billede af sig selv, man overhovedet ikke kan genkende sig, så behøver det ikke at være kunst. Altså, jeg skal ikke gøre mig til dommer, men jeg synes i hvert fald, at Mettes portræt, da vi så det halvvejs, at man var ikke i tvivl om, at det var dig. Ligheden, altså det naturalistiske, altså det er jo det gode ved hendes malerkunst, at hun kan fange det naturalistiske, men hun kan også fange det mentale, andre dimensioner, det åndelige. Ja. Det er jo det, der kendetegner en, der er dygtig. Og så de der tanker, Mette har gjort sig om baggrunden og om den der skygge og det ene og det andet, der er virkelig nogle spændende elementer i det. Ja, virkelig, det kunne jeg også godt lide. Jeg glæder mig også meget til at se det. Og også det, hvad der er sket siden første gang, vi snakkede sammen, og så nu, det er jo ligesom at så et frø i haven, og så komme tilbage og se planten har foldet sig ud. Lad os gå hen og se, om vi må forstyrre kunstneren i arbejdet. Mette, nu har vi jo siddet og talt sammen, Poul og jeg, i en hel time næsten, og hvordan er det gået med arbejdet i dag? Det er gået fint. Altså, det er jo dejligt, at jeg arbejder både, jeg har et foto kørende på telefonen, fordi jeg kan jo ikke komme tæt hen på, så skulle jeg konstant gå hen og genere jer ved at stå og kigge på en meget tæt i øjnene. Det ville være ret irriterende, både for interviewdelen og også meget tidskrævende. Så det her med at have et foto, hvor man kan zoome ind på øjendel og så videre, også fordi det er meget småt. Og så kan jeg samtidig hele tiden kigge over på Poul og se dine bevægelser, dine toner. Nu er du blevet, du har fået en del mere farve i ansigtet siden sidst. Ja, så det sad jeg faktisk lige og kiggede på. Og det sad jeg lige og kiggede på. Så det kan, men altså, det tror jeg nu, at det kan godt være, at jeg giver dig en lille tone, en lasering til sidst, som det hedder. Men det ser vi på. Men altså, jeg synes, det går stille og roligt fremad. Det er jo slet ikke færdigt, men der kommer hele tiden mere og mere karakterer. Jeg synes, jeg kan kende Poul mere og mere, og huden bliver mere levende og sådan noget. Men der er masser, der skal rettes til, at den er blevet lidt for bred i hovedet nu. Så, fordi du er egentlig ret markeret. Altså, du har rimelig markeret kæbepartier, og din, du har egentlig også forholdsvis høje kindben, så der er noget, der lige skal rettes til. Og nogle smilehuller og sådan noget, der skal arbejdes lidt på. Jeg synes, på, det er et meget levende billede af tøjet, der er så meget liv. Ja, det er godt. Liv i farven. Altså egentlig er det jo sort, det tøj, du har på, så det kan godt være, at jeg ender nok op med at give det en sort lasering også, men, og det er egentlig bare en transparent, en gennemsigtig tone af en farve. Det hedder en lasering. Og det, fordi det er jo egentlig fint nok, det er blåt, men jeg kunne godt tænke mig, at det bliver sort med et blåt skær mere, end nu er det jo meget blåt det hele. Ikke? Så der er masser af arbejde endnu. Men det går fremad. Men hvordan har det været for dig i dag at møde Poul igen og få den tilbagemelding om dit værk? Ja, det er jo skønt. Altså, det er jo det bedste, uanset om det så er nogen, der havler det ned, eller nogen, der er rigtig glade. Det må jo være i tjerne med dem, der havler det ned. Altså, man lægger jo alligevel noget hjerteblod i det, man laver. Ja, ikke? Det har jeg heller ikke oplevet, men der kan måske være nogle uenigheder omkring, når jeg har fået bestillinger. Hvor folk giver mig frie tøjler og siger, det må du selv vælge, du gør bare, hvad du vil, og så når de ser det, så bliver de alligevel kritiske og vil gerne, du ved, de vil have ændret noget. Gerne være 15 år yngre. Sådan noget, ikke? Så laver lige overarmene lidt større. Eller nej. Men jeg synes jo, det er skønt at høre Pouls mening. Jeg var jo lidt spændt på det der med de omvendte kors og sådan noget. Ja, det er jo virkelig, det kan jeg rigtig godt lide. Det kan jeg specielt godt lide også. Og også at du reagerer positivt på dig selv. Altså, ja, det synes jeg jo er dejligt, ikke? Og så er det jo altid en fornøjelse at møde Poul. Nu ser jeg altid, som om jeg har mødt dig 500 gange, men jeg synes, du er virkelig morsom. Altså de der ting, jeg hygger mig. Jeg tænker, hvis man kunne få lov at sidde og male hver dag og blive underholdt på den måde, så er det de der små anekdoter, og jeg ved ikke, hvad der ellers er. Og snakker en god serie. Ja, det kunne være skægt. Altså, Jamen så skilles vi for nu, men vi ses igen. Vi ses i Præstegård. Vi ses i Præstegård, når portrætet er malet færdigt. Jeg arbejder heftigt videre, og skal sørge for, at det står klokkerent, så klokkerent det nu kan stå. God arbejdsløst. Tak for det. Ja, det bliver spændende. Og Poul, du kan sove trygt. Der bliver ikke nogen
Jeg ligger ikke og græder over det billede her. Tværtimod glæder jeg mig til allerede at se næste afsnit. Det er ligesom sådan en, lidt som en serie i fjernsynet, altså, når man sådan bliver fanget ind af en serie, så vil man gerne se næste afsnit. Ja, det er rigtigt.